15. december. Jamen, hvad skal der foregå i dag? På arbejde igen. Men det er sidste arbejdsdag, så er det weekend. Det er fandme luksus. Nu må vi se, hvad vi ellers finder på af nare-streger. Ja, så er vi lige kommet ud for at starte firmabilen. Så kan man sgu da sige, det sneer, hva'? Nej, det er jo vildt. Det er jo helt sygt. Så ja, så er det sgu bare afsted på arbejde, du. Og jeg kan se, at konen hun har vådt indkørelsen en lille smule. Men det kan jo næsten være lige meget. Så lige nu hente det sidste af madpakken. Skal man stå madpakken med, når man skal udfylde sådan en stor gut som mig. Kæft. Det er jo helt vildt, det her. Ja, så er vi da kommet så langt, så godt på vej mod Vordingborg. Nej, Michael. Kalundborg. Så er vi inde i landet i Kalundborg. Jamen, nu skal vi bare i gang med at grave. Og så er der bare derude af. Så har vi gravet det op til. Og det er den anden. Og så selvfølgelig er der nogen, der er i gang med at skal bo over vejen. Derfra og derover til. Det er jo typisk, når vi er i gang, ikke? Ja, ja. Man kan sige, det eneste positive, der er ved at være hernede i Novo Nordisk, fordi der er sgu ikke rigtig så meget andet, da de har deres egen togbane. Det er positivt, det er meget cool. Og så solen, den ja, super meget sol. Åh, man skulle næsten tro, det var sommer. Så det sidder og sveder ind i kravmaskinen, du har da ikke engang varme på. Så det er positivt, og så er det selvfølgelig jul, det er også positivt. Nej, det er da skarpt, er da galt, man. Så skal vi bare dernede af. Og så er der nogen, der er ved at bore herovre. Men nu må vi se, om vi får tidlig weekend, jo, fordi de der, vi kan ikke rigtig komme videre, før de der borgerfolk der, de er færdige der. Det mangler vi ligesom, at de bliver færdige, men det tvivler jeg på, hvor det er nu. Bruger derfra, ind under vejen, og dernede bag ved et eller andet sted. Så ja, det bliver spændende at se. Så, men det gør ikke også noget. Så er vi tidlig weekend. Ja, nu må vi se, nu må vi se. Vi har været sådan rundt der. Så det har ligesom gjort vores. Så, men som sagt, så er det Kaspers tur i morgen. Så lad os se, hvad han finder på, efter han er kommet hjem. Jeg tænker, han må finde på et eller andet. Der han har en masse, han godt kan, nu har han masser derhjemme, han kan lave jo. Så, men super tak, fordi vi så med, og vi ses, og rigtig glæde de 15. december. Som altid, glædelig jul i hytten. Vi er stadig JDF, og vi vil stadig ikke bytte.